Gamle Lort! Lars, vi tager den. Hold! Stop nu for helvede! Stop! Fyr den lige af, det der. Skal vi lige hjem og have skiftet motoren i spejderklubben, eller kan vi trække fra nu? Jeg tørster også lidt. Hold! Skal jeg bare skifte motoren? Der er ikke lige kom så! Her! Tak! Kom nu! Hjælp til pilsretterne og få skiftet motoren! Skal du heller ikke? Hold kæft! Hvis jeg skubber den, men vi skal holde den jo. Kom nu! Der er ikke sidder pilen ud og gør noget. Kom nu! Her hjælp til pilsretterne, mand, for helvede! Hold! Hjælp til pilsretterne! Stop! Skal vi hjælpe til pilsretterne? Ja, vi tager den. Lige lysrødt. Kom nu! Den skal hjem til pilsretterne! Hjem og få skiftet motoren til pilsretterne! Han vil sgu hen. Hold! Kom nu! Hjem til pilsretterne! Løse, dreng! For helvede! Ja, det sgu heller ikke. Kom nu! Skal vi hjem til pilsretterne? Ja, jeg tror, at der er noget ret på!
Fiskearbejderne har skiftet motoren der. Kom så! Kom så! Kom så! Skal vi hjem til Pilsbrænder, der har skiftet motoren? Det tror jeg på! Kom så! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Tag tilbage! Kom så! Det vil sgu ikke tage det på ned over, vel? Det synes jeg. Rasmus, skal hjem til Pilsbrænder?